Så har vi lige nogle bakker her. Start ud med den der. Se hvad vi kan få. Vi fik Moje. Det er okay det der. Se. Jamen det er super. Sender vi lige dem alle sammen til klubben. Så tager vi den her Jumbo guldpakke. Og så tager vi og skipper den. Så se. Yeah. Ikke specielt god pakke. Rosa. Så tager vi den sidste pakke her nu. Det her er en rigtig god pakke. Vi kan få noget rigtig godt i den her, hvis vi er heldige. Lad os se.